Velkommen til, Henrik. Tak fordi du ville komme ind i mit walk-in-studio. Det er dejligt at være. Jeg har en lille bagtank med det, fordi jeg ved, at du lavede et awardshow sidste år. Og det er jeg faktisk meget interesseret i at høre om, fordi du laver det også igen i år. Eller er det først? Det er til næste år. Januar, ikke? Laver det i januar igen, ja. Kan du fortælle lidt om det? Ja, det er jo det to. Altså, det er jo et awardshow, hvordan vi kårer årets optimister i Danmark. Og årets optimister er ikke de mennesker, der løber rundt og er lidt glade. Ej, det er de mennesker, som trods noget modgang. Og komme ud på den anden side og ligesom siger, sådan der, jeg overvandt det her. De mennesker skal vi hylde. Sidste år, der vandt Kasper Schmeichel, som også var en god historie. Han blev jo engelsk mester med Leicester. Det er jo i sig selv en fantastisk historie. Men det er hans rejse derhen, som var spændende. Da han var 21 år og første målmand i Manchester City, kommer træneren og siger til ham, ud på bænken med dig, du er ikke god nok mere. Og det er jo modgang. Og Kasper Schmeichel tog faktisk hele vejen ned i den fjerde bedste række for at få noget fast spilletid. Og arbejdede sig op derfra, tog flere år, kom tilbage i Premier League og ender så med at vinde med Leicester, hvilket er en eventyrhistorie, ud over alle grænser. Så det er jo helt fantastisk, at man kan opnå det, selvom man møder modgangen. Og en af de ting, som jeg spurgte Kasper Schmeichel om, det var jo det med, altså, hvad betød det for dig, hvad andre mennesker tænkte om, hvad laver Kasper Schmeichel i den fjerde bedste række? Og han sagde, han var ligeglad, for han vidste, hvor han på vej henad. Så var det var en af vinderne fra sidste år. En af vinderne? Var der flere kategorier så? Eller? Ja, der er faktisk fem kategorier. Der er en kategori, der hedder resultater. Altså, om man har opnået et eller andet helt fantastisk. Der er en kategori, der hedder modgang. Som er jo sådan trodset mest modgang, og hvad der kunne overvinde det her. Så er der inspirationskategorien. Altså dem, der har inspireret flest mulige mennesker med deres historie. Og så er der en sportskategori også. Herudover det, så har vi den femte kategori. Det er den overordnede optimist. Altså årsoptimist. Det er en, der sådan kvalificerer sig i alle fire kategorier. Så vi har fem kategorier. Og hvem nominerer? Og hvem bliver nomineret? Hvordan foregår det? Jamen altså, dem der nominerer, det kan alle mennesker gøre. Du kan nominere. Det gør man simpelthen ind på vores Facebook-side, Årets Optimist. Der kan man simpelthen gå ind og så fortælle den historie om det menneske, som man godt vil nominere. Og alle er velkommen. Der er så mange gode historier, og det er ikke noget med, at man skal være kendt for at vinde. Der vil altid være kendte, der vinder. Der vil være nogle semi-kendte, og der vil nogen, der slet ikke er kendte. Det er historien, som det er, at man vinder for. Og når så alle de her nomineringer de kom ind, så har vi vores optimistkomité, som jo sidder og udvælger de bedste. Og i den komité, der har vi Anders Birkow, vores ven for Line 3, Michael Kamper fra Nyhederne, vi har Kenneth Plommer er med, Camilla Andersen, vores tidligere håndboldspiller, der er så lige med at komme med i år, og Michel Hvid er også med i vores blog og radio, hvad der er alt her. Så der er masser af spændende mennesker inde i komiteen, hvor man så udvælger de her, de bedste af de nominerede. Nogle af dem, der allerede er blevet nomineret, det er Søs Elin, der er blevet nomineret til prisen i år for hendes kamp mod sygdom. Og Morten Andersen, vores kicker over i NFL, der er kommet i Hall of Fame. Der er en rigtig spændende historie bag ham, ikke bare med, at han har vundet. Det er rigtig, rigtig flot i sig selv. Men der er faktisk en rigtig spændende historie, hvor han har trods noget markant modgang. Så der er en masse gode nomineringer allerede. Og kan man gå ind og læse dem allerede nu, eller hvordan? Lige omkring 1. september, der begynder videoerne og hvad der kommer op derinde. Det er, hvor der bliver åbnet op for billetsalg og nomineringer. Og så kører det egentlig frem til den 19. januar til næste år. Og den 19. januar, det er der, hvor showet går af stablen, men hvad er deadline så for at nominere? Altså, man kan nominere frem til den 1. i 12. Så i december måned, der vil vi i komiteen bruge tid på, og så plukke de nominerede ud. Sørge for, at dem, der vinder, de også tropper op til awardshowet. Vi skal have nogle spændende mennesker på scenen. Mange af dem, som vandt sidste år, kommer på scenen igen og skal overrække de nye priser. Priserne, det var dem her, jeg skal lige sige, vores dejlige blomst der, som man vinder. Så frem til den 1. i 12. der har man til at nominere. Og så er det så den 19. januar på Dokken ude i Nordhavn, hvor festivitasten skal ske. Og der kan man købe billetter til fra hvornår? Der kan man købe billetter. Det bliver fra den 1. september også. Der er de okay. Simpelthen adgang til, man kan købe. Er der en speciel hjemmeside, eller, og hvad koster det, og hvordan? Jamen altså, hjemmesiden er optimisten.dk.
Der kan man finde billetterne. Man kan også se videoklip og stemningsbilleder fra sidste års show, det røde løberbilleder. Alle deltagere og gæster kommer på den røde løber. Prisen, det koster 750 kroner per billet. Og der er så tre retters menu med fri bar og velkomstdrink og kaffe og du ved, show. Så. Det glæder jeg mig til. Ja. Tak fordi du kom og fortalte mig det. Det var fornøjelse. Godt. Ja.